Landsbyen Gammelby kan dateres tilbage til 1392 og har flere bygninger og landemærker af ældre dato, der bevidner en spændende fortid. Kampestensladen ved Gammelbygård er bygget omkring år 1800 og er en for egnen ret utraditionel bygning. Opbygningen i kampesten ses kun sjældent i området og giver sig udslag i meget tykke, nærmest kirkelignende mure. Efter en tiltrængt renovering af tagkonstruktionen er bygningens fremtid sikret, og denne bygning står nærmest som et vartegn for Gammelby. Herudover er der fundet en gammel tildækket brønd, som inden for den nærmeste fremtid bliver omdannet til et mindre torvlignende areal centralt i byen. Netop central beliggenhed er kodeordet, når Gammelby skal beskrives, tæt på det hele og alligevel helt ude på landet. Gammelby ligger i Læborg Sogn i den nordlige del af Vejen Kommune, med få kilometer til Vejen Golfklub og Læborg Skole. Derudover er der 5 km til handelsbyerne Brørup og Vejen, samt til motorvejen, hvor de større byer Kolding og Esbjerg kan nås inden for ca. 25 minutter. I skærende kontrast til motorvejens rette, firesporede vejbaner, snor de små veje omkring Gammelby sig gennem landskabet, hvilket de har gjort det, siden den jyske hærvej var den centrale jyske færdselsåre. Hærvejen har haft en uvurderlig betydning for Gammelby og sætter en tyk streg under landsbyens idylliske fremtræden. Gammelby Mose har ligeledes haft en kæmpe betydning for området, hvor der i dag er et rigt dyreliv med nattergalen, fasaner og krondyr, bare for at nævne nogle enkelte af de dyr, der holder til her. Det er så dejligt ude på landet, siger man jo, og det er præcis, hvad der er her i Gammelby. Og at vi er på landet, afsløres med al mulig tydelighed af den ro og atmosfære, der omgiver os her. Landskabet er mangfoldigt, med den allerede nævnte mose, de snoede veje, som deler hærvejen, samt Hunsbæk Plantage og markerne med varieret vegetation og græssende heste og får. Det må være svært at forestille sig, at der findes så varierende natur på et så lille areal. Men det gør der i Gammelby. Lokalområdet er ikke plastret til med huse, men tværtimod let at overskue. Der er 50 husstande, hvoraf de 25 ligger inden for bygrænsen. Lige fra den første dag, vi viste os herude, jamen der er vi blevet taget utrolig godt imod. Men det er også sådan herude, at man kan jo deltage i alle de foreninger, der er. Sådan en lille by, jamen så er der faktisk mange foreninger. Men man kan også få lov til at passe sig selv. Det er der ingen, der ser skævt til. Så der er begge muligheder. Så det er op til en selv, hvordan man vil have. Man kan bare have fred og ro og ikke blande sig i noget som helst. Og det er fint at acceptere herude. Men der er masser af mulighed for at dyrke socialt samvær herude og snakke med andre folk. Så det, hvad det angår, så er det et dejligt sted. Der er mulighed for det hele. Der er på ingen måde intentioner om, at der skal udstykkes større boligområder i Gammelby, men blot at der kan udstykkes enkelte grunde de steder, hvor det passer ind i forhold til de eksisterende bebyggelser. I dette årtusind er der blevet bygget 4 nye boliger, og der er pt. En femte under opførelse. Hver af de nye boliger har sin helt egen stil. Det er det moderne parcelhus med åbne marker, grænsende op til grunden, landejendommen placeret højt med udsigt over området, samt landejendommen med den fuldstændig ugenerede udsigt ud over mosen. Vi havde en del år drømt om at bygge træhus. Og så ville vi selvfølgelig også gerne finde en grund, hvor det her træhus det kunne passe ind. Og det fandt vi så herude i Gammelby, hvor der kom en grund til salg. Og samtidig havde vi også hørt om det her lille samfund herude, og der var et utroligt godt sammenhold og naboskab herude. Og det må vi nok sige, at valget var rigtigt. Grunden lå med en fantastisk udsigt og passede perfekt til vores træhus. Og med hensyn til byen, jamen, så er vi slet ikke blevet skuffet. Vi er blevet taget utrolig godt imod. Så vi føler os utrolig godt tilpas og dejligt sted at bo. Der er flere tilbagevendende arrangementer i lokalområdet. Blandt andet afholdes der Sankt Hansfest, hvor medbragt kød kan grilles på foreningens tøndegrill. Og efter midsommervisen bliver heksen på behørig vis sendt afsted til Bloksbjerg.
Til trods for byens sammenhold, er der dog ikke basis for butikker i Gammelby. Brugsen, der var den sidste butik i byen, lukkede i 70'erne. Og nu er det en håndfuld selvstændige håndværkere og to dagplejere, der udgør byens erhvervsdrivende. Livsglæden har gode kår i Gammelby. Og byen er et godt sted at høre hjemme. Her er tid og plads til at være sig selv. Og indbyggerne i byen sætter selv dagsordenen. Man kan, hvad man vil, hvis man vil, og når man vil.